Så mens vi sætter stikken i her. Og så mens jeg sætter stikken, så siger jeg skål, siger så. Sådan. Skål. Sådan der. Nu får vi gang i den lige om lidt. Men jeg tænkte på, Henrik, skulle vi ikke... Vi har også en lille video omkring den. Så skulle vi ikke bare lige se den lille video? Og jamen, så det kan vi det vender godt. Vi tilbage og snakker om den i levende liv. Det gør vi. Lad os gøre det. Kom ind. Introducing our high-performance 8-inch Fresnel equivalents, engineered with high-efficiency optical systems in warm white, full color, and variable white versions to satisfy the diverse needs of lighting designers. Each unit is capable of creating perfectly balanced stage washes for truly immersive environments by projecting beautifully soft fields of light with seamless transitions from one pool of light to the next while maintaining exceptionally high CRI and CQS. This ensures set pieces, skin tones, and costumes always look natural and realistic. Each Fresnel utilizes an exceptionally smooth motorized zoom, allowing for a broad range of beam angles and applications. All of the units accept standard 7.5-inch Fresnel accessories, including gel frames, top hats, and barn doors. If you want to control these versatile fixtures without DMX, this can be done simply by using the precision dials on the back. Other forward-thinking features include variable pulse width modulation that ensures flicker-free use on any digital camera, selectable 16-bit dimming curves to ensure smooth, flawless dimming down to the very bottom of the curve, and RDM, which gives full control of personality, address, color temperature, and other features directly from the console, making setup a breeze. Any one of these Fresnels is perfectly suited to provide the wonderfully even field of light you are looking for. Ovation F-915FC uses the same superior color system found in all of our full-color RGBA Lime Ovation fixtures. This advanced color system allows the unit to seamlessly go from subtle pastels to punchy saturates to crisp whites. For simplicity of use, these fixtures include a virtual color wheel, which allows for quick access to a range of popular gel colors. Ovation F-265WW uses our efficient 230-watt warm white LED system to project a bright, beautiful field of white light at 3150 degrees Kelvin. Ovation F-915VW uses our unique and proprietary six-color system to produce virtually any color temperature of white between 2800 and 8000 degrees Kelvin. Using this color system to produce variable whites also improves the versatility of this Fresnel, as you have the ability to take control of each color in the system to add a splash of color when and where you need it. What's more, you now have the ability to tune the white light to match all of the other fixtures in your lighting rig, utilizing the plus-minus green control. This is critical for in-studio and on-camera work. You are guaranteed even skin tones, regardless of the other fixtures that may be in the rig, and you can transition your set from morning to evening looks in a matter of seconds. Our 8-inch Fresnels are your fixture of choice for creating immersive washes across your entire stage. Yes. Og det vi lige skal sige, det er, den video I så her, den, hvad hedder det, den repræsenterer jo ligesom en hel range af lamper. Jeg kører hele produktionen igennem. Ja, det var det, mere eller mindre. Det var det nok, ja. Altså, Ovation Fresnellerne er fra en helt lille serie på omkring 50 watt op til nogen på 265 watt, som er dem, man så nogle af til sidst der. I warm white og i cool white og i variable white og i full color. Den her vi bare tager med, det er bare en almindelig warm white. Det den har, som er sådan unikt ved den, det er, at den har en meget høj CRI-værdi. Den er helt op på 97, det vil sige, den er næsten lige så god til at gengive farver, som en halogen lyskilde ville have. Det kan man også godt fornemme. Kunne den også gå op 8000 Kelvin? Nej, den er fast. Okay. Den er fast, den her. Den er 3100. Okay, så det er, den her holder sig lige tæt på det, der man kalder warm white, som jo måske ved den er omkring 7800. Men altså, den er... Men sådan varm, altså det er stadigvæk varm lys, du kan... Man kan få den i koldhvid, og så kan du få en variabel, hvor du kan hvor du kan stille mellem to lyskilder, hvor høj farvetemperaturen skal være. Og så kan du få den i den store serie, kan du få dem i full color også, det vil sige, der har du det samme farvemix, som vi så tidligere på Ovation 910. Det vil sige, du har den samme mulighed for at få meget... fyldige farver og pastelfarver og sådan nogle ting. Ikke? Mm. Lækkert. Og, men
i den fuldkolder, kan den lave lige så flot hvidt lys som, som den der? Det må man være ærlig at sige, det kan de ikke helt. Nej, altså, nej. Dem, der er warm white, det er dem, der laver den bedste gengivelse, hvis du skal bruge dem til direkte belysning af folk fra fronten af en scene, for eksempel. Ja, ja, ja. Det er det. Ja. De andre er godt på vej, men okay. Ikke helt lige så godt. Så det er et udmærket spørgsmål at stille, jeg synes. Så den, vi taler om her, det er altså den der F-145 WW. Ja, det er lige præcis. Til 5.286. Ja. Simpelthen. Det står der på. Ja, lige præcis. Og hvad hedder det, og man kan jo se her, bagpå. Ja, der er vi samme. Ja, men, og der er jo display og så videre, og så videre, men, og man kan gå ind og, hvad hedder det, ja, selvfølgelig, arbejde med lampen ja. Der. Altså, nu har jeg sat den her op i to-kanals mode. Det er meget simpelt. Man kan skrue op og ned for den på den ene kanal, som man måske kan fornemme på. Jeg ved ikke, om man kan se det på jeres kamera her. Sådan der, ja. Wow. Der. Og så kan man stille zoom på den anden elektronisk. Det kan man måske kan i hvert fald høre det. Jeg kan høre det. Ikke om I kan se det særlig godt. Ja, nu. Vi kan se det. Ja. Lige forsvinder jeg nok. Ja. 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 Ja, det var rart. Ja. Sådan. Nu tager jeg den ind igen. Ja. Tager den ind igen. Så har vi prøvet det. Ja. Så elektrisk zoom og så videre. Elektrisk zoom, ja. Selvfølgelig. Altså, det er der jo nogen, der synes er sjovt, men det er jo i virkeligheden, hvis når du skal op og stille lampen og sådan nogle ting rent fysisk, fordi du bruger måske bander også, du har måske andre features, så er det det. Altså den her 145, der er Søren Steinmetz, han spørger, hvad svarer det til i forhold til halogen? Ja, den her har lidt mere power end en 650 og lidt mindre end en 1 kW. Okay. Så det er det niveau, vi er på med den her. De store, som I så i filmen lige før, de er op på omkring 1200 watt, svarer til en 1200 watt okay. halogen. Okay. Ja. Også en mekanisk. Det må man sige. Og hvad bruger den så egentlig? Ja, den her bruger 100 watt. 100 watt? Ja, fordi den er droslet på således, at den ikke har større forbrug end det. Okay. Ja, herregud. Ja, det er meget. Du kan have mange. Du kan daisy-chain rigtig mange af dem. Ja. 10, tror jeg. Ja, det er godt, man kan gøre. Ja, ja. Uden problemer. Der er ikke noget rigtig særligt synlig varme fra den, jo. Nej. Den er stille, og den varmer ikke, og den bruger ikke noget strøm. Det er jo et par udmærkede features. Ja, det kan man jo godt lide i hvert fald, helt sikkert. Så, og igen, det er ligesom repræsentationen af hele serien der. Ja, det er full color, den der det er variable white, og det der det er warm white. Yes. Den er nok ret meget blå, den der kolde der. Ja, ja. Det må man sige. Det er lige for at vise den er variabel, ikke? Ja. Det er det, ja. Cool nok. Jamen altså, igen, hvor meget er der at sige om lampe, udover at den er god til prisen, og hvad hedder det, den skal, det den skal gør kunne, skal. Og hvad hedder det, og kvaliteten er i år. Bestemt. Absolut, helt sikkert. Cool nok.